Lige den her lille video til jer for at vise jer, hvordan det er, I indlejer undervisningsoversigten på front- og forsiden. Jeg har efterhånden fået oprettet front- og forsider for alle holdene i både Næstved og i Roskilde, og det er egentlig meget nemt for jer selv lige at sætte undervisningsoversigten ind, sådan så den fremgår i bunden af forsiden, og de studerende kan komme til den, uden at skulle klikke sig videre ind i diverse undermapper på fronter. Når I står på front- og forsiden, så vil I se skærmbilledet, som det ser ud her. Op til højre har vi en lille blyant. Den klikker I på, og så kommer skærmbilledet til at se ud på den her måde. I scroller ned i bunden, helt ned under, hvor Time Edit skemaet er indlejret også på forsiden her. Og hernede, der klikker I på krydset, så I får oprettet en ekstra boks. Se om jeg kan få det til at virke her. Der. Det jeg gør nu, det er, at jeg vælger indsæt tekst. Og så kommer jeg ind til den side her, som I kender fra I har skrevet beskeder med videre. Det I skal huske at gøre her, det er, at vi gerne vil have indsat en kilde, for vi skal have indsat noget kodelinje for at få undervisningsoversigten indlejret. Så I klikker på kilde, og stiller jer ned på den blå linje, der kommer frem. Jeg sender jer den her kodelinje, der skal sættes ind særskilt på en mail, som I lige skal huske at opbevare et sted, hvor I altid kan finde den igen, så den ikke forsvinder for jer. Men det her er den kodelinje, som skal sættes ind. I kodelinjen kan I se, at der står URL her. Det markerer jeg og sletter, fordi det er der, hvor vi skal have linket sat ind til vores undervisningsoversigt. Jeg har min undervisningsoversigt her for FR 2016 vinter B-holdet. Jeg har sat indstillingerne til den her undervisningsoversigt, sådan så alle, der har linket, kan få adgang, fordi så kan de bare direkte se undervisningsoversigten, når de går på fronter. Så jeg klikker her, så markerer jeg mit link her og kopierer det, og så går jeg tilbage, jeg kan lige sige udfør her, så boksen lukker igen. Så går jeg tilbage her til mit fronterum. Min cursor, som I kan se her, der står og blinker, er det rigtige sted. Jeg sætter mit link ind til min undervisningsoversigt. I kan se, den kom på der. Og så siger jeg gem. Og jeg siger afslut. Så er jeg ude af redigeringsindstillingerne igen. Og når jeg så scroller ned over her, kan I se, at undervisningsoversigten er blevet indlejret på forsiden på den her måde.